Jeg hedder Randi Tønnering og sidder som forenklingskonsulent i Kolding Kommune og har ansvaret for Xflow. Vi er forholdsvis nye i processen, og selvom vi ikke har været så lang tid i gang, så føler vi os rigtig godt hjulpet. Vi har haft undervisning, hvor Xflow har været og undervist vores bygger, og vi har kunnet stille alle de spørgsmål, vi har haft lyst til undervejs, også efter undervisningen. Så vi føler os rigtig godt hjulpet og trygge i processen. Det, der har gjort det nemt for os at komme i gang med Xflow, det er, at systemet er meget intuitivt, og det har været genkendeligt i forhold til nogle af de andre systemer, vi har arbejdet med. Xflow kan meget mere end de tidligere systemer, vi har anvendt, og derfor kan vi se, at vi kan bruge det til mange flere løsninger fremadrettet. Der er ingen tvivl om, at Xflow vil kunne være med til at sikre, at vores arbejdsgange bliver mere korrekte, ensartede og digitale. Det har været nemt at gå til. Systemet er intuitivt. Byggerne, der bygger, har det været nemt for dem at bygge en-til-en løsninger. Og det, der så er en fordel ved Xflow, det er så, at man har hele flowet med efterfølgende, som vi ikke har haft tidligere. Samarbejdet med Xflow har været rigtig godt. Vi har haft mange spørgsmål, og vi har været længe undervejs med at underskrive kontrakten. Og der har Xflow stået til rådighed hele tiden, og det er også det, vi oplever her efterfølgende. Det er, at de står klar, hvis vi har brug for hjælp. Fordelen ved Xflow, det er, at Xflow kan nogle flere ting frem for de enkelte blanketløsninger, vi tidligere har anvendt. Der er hele flowet efter, det vil sige så, at man kan have en arbejdsgang i Xflow fra start til slut, uden at du for eksempel er nødt til at bruge en RPA efterfølgende, men du kan lave det hele i Xflow.